Hej YouTube. Er I også træt af, at jeres spil det kører elendigt? Og der er simpelthen, I har prøvet alt, og der er stadigvæk ikke noget, der virker. Så har jeg muligvis løsningen til jer. Der er to muligheder til det her. Der er den mulighed, at I kan lave en batfil og få jeres spil i høj prioritet. Det kan I selvfølgelig gøre på to måder. I behøver ikke at sidde og lave batchfilen. I kan også minimere spillet med det samme. Tryk Ctrl-Alt-Delete og så gå ind og højreklik på den under processor. Der kan I gå ind og højreklik på spillets exe og så sætte den til høj prioritet igennem sæt prioritet. I kan også gå ind på nettet og simpelthen søge på noget, der hedder Game Booster. Og der skulle gerne være en Game Booster derude, der har en Game Booster 2.0, og den skulle også gerne være gratis. Og der trykker jeg selvfølgelig bare på det første og det bedste link, downloader den og så installerer den. Og når I så har installeret den, så kan I simpelthen gå ind og dobbeltklikke på en lille genvej I har ude på skrivebordet, der hedder Switch to Gaming Mode. Og det vil simpelthen skal vi lige når I gør det første gang, så kommer der en lille setup wizard af en eller anden art, hvor I kan altså det er denne her, hvor I kan sætte flueben i de ting, som I gerne vil have at computeren lukker ned, når I åbner, når I aktiverer den her Game Booster. Når I fortsætter med den, alle de der non-Windows Service, alle de der ting der, kan I simpelthen sætte hak i. Selvfølgelig sørg for, at I ikke lukker ned for alle de der nødvendige ting, som I skal bruge. Jeg kan for eksempel lukke for Incredimail, hvad har vi ellers? Stort set ikke mere. Så trykker jeg bare næste. Når jeg gør det, så siger jeg bare at yes, use gaming mode power plan. Så siger vi go. Og så skulle den gerne i løbet af få sekunder minimere. Og så har den simpelthen lukket for de unødvendige programmer. Og når I så er færdig med at spille, så går jeg ned og dobbeltklikker på det her lille ikon I har nede i processen her. Og så trykker I bare på click to restore. Der er også en anden mulighed. I kan trække jeres spil. Nu har jeg et problem med Red Faction Guerrilla for eksempel. Og det arbejder jeg sådan set lidt på. Jeg har ikke fået det helt op at køre endnu. Men I kan simpelthen trække jeres spil ind i det. Hvis nu jeg for eksempel tager GTA 4, det havde jeg et problem med på et tidligere tidspunkt. Og nu vil den selvfølgelig ikke. Så trækker jeg den simpelthen bare ind, og så slipper jeg den. Og I kan kun trække et spil ind ad gangen. Nu har jeg fået lagt et, men I kan kun trække et spil ind ad gangen. Så nu kan jeg gå ind, og så kan jeg fjerne for eksempel den her. Sådan der. Så trækker jeg simpelthen bare spillet ind i. Jeg lige ting der sker her. Trækker spillet ind og slipper den. Og så er det bare det. Så skulle Game Booster gerne sørge for, at alle tingene de kører optimalt, og de kører bedre. Der er så også den anden ting. Det er, at I højreklikker på skrivebordet og laver jeres batchfil. Og det gør I ved at højreklikke, siger ny tekstdokument. Og så åbner I tekstdokumentet. Så skriver I / echo off enter. Så siger I cd mellemrum / d mellemrum kolon, husk kolon. Og inde imellem kolonerne, der skriver I jeres mappe, altså link ind til mappe.
Og der skal kun linke ind til mappen. Jeg skal ikke have EXE'en med der. Fordi nedenunder, der skriver I start. Mellemrum, skråstreg, hej, mellemrum. Og så skriver I jeres EXE. Altså den EXE, som der skal åbnes i den mappe, I har linket heroppe ovenover, og så skulle den gerne køre i høj prioritet. I kan selvfølgelig også bare vælge at gøre, som jeg har gjort tidligere. Ctrl+Delete. Gå ind. Minimer spillet selvfølgelig. Åbn spillet først. Tryk. Ctrl+Delete. Gå ind og find spillet til EXE her, og så højre klik på den, og så sige sæt prioritet, og så høj. Og så åbner I bare spillet igen og spiller videre. Hvis ikke det hjælper noget, skriv mig en lille kommentar, og så kigger jeg lidt nærmere på nogle ekstra muligheder. Jeg har været rigtig godt tilfreds med de her muligheder her, og der er simpelthen bare ikke, jeg har ikke haft nogen problemer overhovedet. Nu kører jeg XP, men XP er selvfølgelig nok også lidt mere spil åben, hvis man kan sige det sådan. Jeg har ikke rigtig haft så godt med hverken Vista eller Windows 7. Jeg har selvfølgelig ikke prøvet Windows 7 nu, men jeg har i hvert fald ikke haft særlig gode spiloplevelser på Vista. Men det er nok også bare fordi Vista bruger mange flere RAM, men lige meget. Men har det hjulpet jer, så er I selvfølgelig også velkommen til at sende mig en lille subscribe. Og ja, så ses vi bare i den næste video. Held og lykke med det. Hej. Jeg glemte lige at hjælpe jer lidt med BAT-filen. Fandt jeg ud af dengang jeg lige så filmen igennem. For at lave BAT-filen, som I har gang i her, så skriver jeg selvfølgelig alle de der ting der, echo overfor og så videre. Når I er færdige med det, så trykker I bare gem som, og går ned og ændrer hernede, der ændrer I den til alle filer. Og så skriver jeg selvfølgelig bare et eller andet. I behøver ikke at skrive noget bestemt navn, men bare sørg for at I trykker .bat til sidst. Og så trykker I bare gem, og så skulle den gerne komme ud på skrivebordet lige der. Så det er den måde I laver BAT-filen på. Ses.